Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne taske fra Olili. Han vil færdig en super fin model, lavet det her flotte blomstermix, som er kendetegnende Olili-taske. Den er lavet i de blågrønne nuancer, og så er der ellers også masser af pangefarver i den. Tasken her er god dyb nede i bunden. Prøv at se den her. Og den har en flad bund, så den kan stå selv på bordet eller på gulvet, eller hvor man nu stiller den. Så selvom det er en lidt lille taske, så rummer den altså rigtig godt. Håndtag i toppen, lige til at tage med. Åbnes med trykknapper her foran. Så vi ser her, så kan vi se, at der er et stort rum her, med en lille lynerslomme i den ene side, og to rum i den anden side. Der er endnu et rum her på forsiden af tasken. Tasken har ligeledes en lang regulerbar skulderrem, så man kan have den op over hovedet, og hænderne er fri. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.